Hej, mit navn er Frederik Anker Nielsen, og det er Søgeskolen News. I dag skal vi tale om, hvordan Søgeskolens børn vil have deres legeplads bedre, og det finder vi ud af, når vi stiller ud til vores reporter, Albert Madsen. Hej, mit navn er Albert Madsen, og her står jeg med en af eleverne på Søgeskolen, Thea Kruse. Hvad synes du om jeres snakkehus? Jeg gider ikke have det mere. Hvorfor? Det er råden, og jeg gider ikke se på det. Er det irriterende? Okay, hvad sker der her? Okay, dreng. Skynd dig op, dreng. Et eller andet. Hej, det var ikke så godt. Nu har Albert Madsen fundet et nyt sted, så lad os se, hvad der sker. Hej, og så er vi tilbage, og drengen har det fint. Nu skal jeg snakke med drengen, som blev ramt af en kæp fra vores snakkehus. Lad os sætte os her. Ja. Er du okay? Ja, som du kan se, så er sofaen meget slidt, og vi kunne godt bruge nogle nye nogen. Ja, det er ikke så godt. Det kan jeg godt se, I kunne. Du kunne tænke dig. Et klatrestativ. Det har jeg altid ønsket mig. Okay, det var det. Nå, her står jeg med en til eleverne på Søgeskolen, Nicoline Schandorf Farby, og skal høre, hvad hun godt kunne tænke os på vores legeplads eller inden arealet. Hvad kunne du godt tænke dig? Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig nogle nye sofaer. Men hvorfor er de gamle sofaer og møbler ødelagte? Vi behandler dem nok ikke skide godt, vel? Nej. Og det er for mig, og tilbage til studiet, hvor Frederik Anker har fået besøg. Hej, nu har vi fået en gæst ind i studiet. Det er Jeanette Larsen, der er skoleinspektørens sekretær. Jeanette Larsen, hvad synes du om skolen? Jeg synes jo, vi har en sådan fantastisk skole. Vi hygger os alle sammen. Hvad synes du om Mellemstes legeplads? Altså, der kunne godt være nogle flere ting, men ellers synes jeg egentlig, vi har det rigtig godt. Fordi du kom. Og det her, det var nyheder.